Ja, hvis jeg bare må stille min kuffert her. Ja, selvfølgelig. Det er ellers nogle pæne værelser, hva'? Ja. Er sengene gode? Jeg skulle være tandlæge, hvis... Jeg er bange for tandlæger. Men ikke dig. Kig bare. På 23. Og så var det, jeg troede, det var... Hvem er hun? Hvem er hun? Hun er gået forkert. Thomas? Skulle bare vide, eller hvis jeg kunne tale. Ah? Michael, jeg er slet ikke sådan. Det er bare rygter.